stars out. We bring the women and the cars and the cars out. På lørdag den 13. maj kan du i Musikhuset opleve World of Dance, som er en af verdens største dansekonkurrencer. Der kommer hold fra hele verden, som skal kæmpe om at kvalificere sig til finalerne i Los Angeles. Fra Danmark deltager blandt andre danselinjen fra Gøglerskolen. World of Dance bliver det største danseevent nogensinde i Danmark. Heidi and Audrina, eat your heart out. I used to listen to you, don't wanna bring arms out. I've got so many clothes, I keep some in my aunt's house. Disturbing London, baby, we about to branch out. Soon I'll be the king like Prince Charles, Charles. Yeah, yeah, and there ain't nobody fresher. Semester to semester, raving with the freshers. 20 light bulbs around my table and my dresser. CLC compressor, just in case that don't impress her. Say hello to Dexter, say hello to Uncle Fester. Got them gazing at my necklace and my crazy sun protectors. G-Shock, I got a crazy dumb collection. Haters, I can't pick and reset. Yeah, yeah, we bring the stars out. We bring the women and the cars out. Let's have a toast, a celebration, get a glass out. And we can do this until we pass out. Let it fail, let it fall. Hvad er World of Dance? Altså, det er verdens største internationale dansekonkurrence. Udover det, så kører de også et tv-program i samarbejde med NPC Network, hvor første præmien er 1 million dollars, og Jennifer Lopez er host. Så det er også en branch af det. Og så er der den her World of Dance Tour, som jeg jo så har qualifieren her i Danmark. Og det er ikke fordi, at det så, man skal være dansk for at kunne stille op i den qualifier. Nej, det er simpelthen bare turnéen, som også kommer forbi Danmark. Så alle hold i verden kan rent faktisk også deltage i den her qualifier. Og i qualifieren vil de top 3 hold så, hvis de når et vist antal point, kunne måske kvalificere sig til finalerne i USA. Heidi and Audrina, eat your heart out. I used to listen to you, don't wanna bring arms out. I've got so many clothes, I keep some in my aunt's house. Disturbing London, baby, we about to branch out. Soon I'll be the king like Prince Charles, Charles. Yeah, yeah, and there ain't nobody fresher. Hvordan har det lykkes at få rettighederne til den danske udgave af verdens største dansk konkurrence? Ja, det var en længere proces over et halvt års tid. Og det foregik igennem interviews og altså med hovedkontoret i USA. Så en masse interviews og fremlæggelse af masser af ting, man har udrettet før, har så ledt til, at det lykkedes mig at få den licens. Så det er jeg rigtig bæret over og meget glad for. Hvor mange lande er der? Ja, skal jo til at tælle. Der er, hvad hedder det, i vores unge division, der har vi 9 hold, hvor 8 af dem er fra Danmark og 1 fra Italien. Så har vi en voksen division, og der er der 18 eller 19 hold, hvor jeg tror, der er 6 lande repræsenteret. Der er Italien, der er Polen, Tyskland, Norge, Sverige og Danmark. Og så er der nogle flere hold fra nogle af de samme lande. Så det bliver hård konkurrence. Det er på den måde kan man sige, at det er den største konkurrence i Danmark, fordi de andre konkurrencer, der sådan ligesom har været her, der er det meget de danske hold, som konkurrerer mod hinanden. Men nu får de så chancen her til World of Dance til at konkurrere mod udenlandske hold også. Så det bliver hård kamp. Kamp til stregen. Hvad er det for en oplevelse, publikum kan få i Musikhuset lørdag den 13. maj? De kan simpelthen få et brag af en fest. Der kommer til at være simpelthen så meget dans. Der kommer masser af dansere. Jeg tror, vi er oppe på omkring 300-400 dansere, der kommer simpelthen for at dyste om og vinde nogle af de finalepladser. Så, og hvad hedder det, dommerne fra hele verden, de kommer også til at lave showcases, så der bliver simpelthen, altså hvis man er vild med dans, så skal man være i Musikhuset den 13. maj. Hvordan tror du, jeres præstation bliver i konkurrencen? Ja, det er som sagt, det er en meget, meget, meget hård konkurrence, og det er svært at gætte. Vi kan selvfølgelig håbe på en førsteplads eller en top 3, men chancerne for det er, det er jo ikke til at vide, hvad dommerne dømmer efter, og hvor gode og hvor meget de andre hold også har trænet. Men vi træner i hvert fald hårdt.
semester to semester, raving with the freshers. 20 light bulbs around my table and my dresser. CLC compressor, just in case that don't impress her. Say hello to Dexter, say hello to Uncle Fester. Got them gazing at my necklace and my crazy sun protectors. G-Shocks, I got a crazy dumb collection. Haters, I can't pick and resent that. Yeah, yeah, we bring the stars out. We bring the women and the cars out. Let's have a toast, a celebration, get a glass out. And we can do this until we pass out. Let it fade, let it go.